Hello YouTube! Martin Lillebror, vi skal vise, hvordan vi dræber destroyer. Og Patrick, du må gerne forme den. Rimelig hurtig intro. Og god start. Oh shit. Vi kan sikkert godt gøre det. Okay, jeg ser om jeg ikke kan dø. Det der er lidt svært ikke at dø. Ui. Patrick, du må gerne dræbe destroyer. Jeg dræber bare de sådan nogle ting, der flyver rundt. Hvad hedder de? Croco eller hvad? Prøv at få destroyer til at være med at gå for mig. Tak. Ej, Patrick, du skal sgu da ikke bruge din drill. Okay, den skader faktisk rimelig meget, det var du ret i. Okay, Patrick, jeg dør. Åh nej, du skal overleve. Shit. Jeg kommer nu, jeg lever nu. Jeg ser den også her. Ja, det var ret i. Ingenting er ret i. Ja, endelig ingenting er ret i. Jeg dør snart igen. Okay. What the fuck? Den er svær, end jeg troede. Ja. Det var lidt af de sidste gange, hvor jeg kæmpede med den. Den er spawn! De har scoret. Jeg fangede en. Det skulle ikke min tid. Shit. Jeg har ikke livet. Der er jo lige overlevet op. Okay, vi dræber den lige om lidt. I think so. Nå, shit, det er død. Jeg dør snart. Nej, du er meget lige på det. Fucking zombie. Ja, cirka 10. Jeg glemte at tage min ud. Jeg dør allerede snart igen. Overlever du? Det er ikke noget. 9000 liv på den eller sådan noget. Ja, jeg dør. Jeg flygter. Det vil være en god idé. Vi er med i snakken. Jeg døde. Og så var døde. No! Jeg skal døde. Okay. Nej, jeg døde. Fuck, destroyer er langt. Den har kun 3000 liv. Ja, den er stadigvæk. Den har rigtig lidt liv. Det er meget godt, det er bare i form. Vi kan alligevel godt til. Yeah, vi vandt. Woohoo! Du får ingen soul chokolade. Nej, jeg har alligevel over. Vi ses YouTube!